Ja, det er 25 års jubilæum på Østofte Skole. Ind på lærerværelset, hvor vi er forsamlet. Og vi er omkring velmagtsdage, der var vi oppe på 417. Men nu er jeg jo klar over, at I sidder der og tænker, at så er kommunen skulle ret i, så kan der være plads nok. Nej, kan I huske, hvordan og hvorledes I vandrede? Endelig har vi fået hjemkastet på princippet. Og så vil de ud og kigge på, ikke, om ikke, altså, er der ikke nogen huller ikke, altså, i nogle lokaler. Og så kunne de jo begynde at flytte brikker og sige, at vi kan da sagtens lave et lokale, ikke, altså. Og så er vi tilbage i systemet igen. Altså, vi har endelig fået ideelle forhold med hensyn til hjemkasseprincippet, og det vil vi altså nødigt gå tilbage til det andet system. Det er jo simpelthen usomt. Helt afgjort. Det er de nye restauranter. Det var lidt af noget, der skete. Hvad er det for noget? Ja, det er ikke. Jeg kan ikke høre, hvad han har gjort. Nyt restaureret kendværk hedder det omgivelsen hernede, der er der ingen problem. Vægten er blevet lidt dyrere, kan jeg sige. Ja, så har vi jo fået, hvad hedder det. Det kunne vi sjovt se. Hej. Kan du gå hen med nu? Ja, det kan jeg. Tom nede fra Brandstrup. Det var Martin. Ja, hvad hedder han nu, Tom? Kvindernes Hvad hedder han nu? Du kan nætte over med håndspil. Inspektøren derovre. Ja, hvem det er? Han er fuldstændig sindssyg til at lave udstand. Og det tror de mig. Det tror mig. 16 eller 17 vi havde i. Var det ikke nummer 17? Det var det næste. Jeg mener, det var min kone, der var nummer 16. Her var det til sidst. Jeg er så for tæt på computeren. Nå, Dennis, det er lige noget for dig. Ja, ja. Hvad hedder det? Ja, de var eddermæssigt. 12-pladsen. Og det lokale derinde, det bliver brugt som ekstra lokale. I det øjeblik, at der er en klasse på 24 elever, der går herop, så er det jo ikke smart. Så kan man gøre det, man flækker dem i to. Og det vil sige, så går den ene halvdel derind, og den anden er herinde og arbejder med maskinerne. Og så kan læreren godt overse det. Og så snakker vi lidt om at slå hul i, men det er vi altså ikke vilde efter at gøre, for det kunne være, at de fandt ud af, at de var nødt til skolen. Så da vi fik et helt nyt lokale, det var stort nok, for det her er jo alt for lille. Alt for lille. Ja. Der er slet ikke det der, det kvantum luft, der skal være. Nej, det er slet Hvor ikke. mange børn sagde vi? Hvor mange var vi i klassen? 15. Var vi ikke mere? Det var 16. Ja, sådan er det. Det får jeg rigtig gerne. De har fået det. Ja. Det er jo, vi skal have det ud mere. Næsten. Og I har dem også inde i skolealderen? Ja. Vi har den lige fra. Ja, det har vi. Prøv at se, vi lukker med. Og så bånd bagved mig. Så kan man aflevere sin sutte. Det er ikke Vi var nødt til at sætte lås på alle skabene, selvom vi har systemnøgler og så videre, så er der altså snuppet på fuglen ned. Ja, I kan bare se, hvordan det går. Og nu er vi altså låst helt fyltøjet. Ja, de mener jo altså, at udviklingsgraden den er lige lille nok. Og det kunne de jo godt finde på, så at lave noget andet, og så bliver det altså simpelthen, så bliver jeg stikhavnet, så nu er vi endelig fået et arbejdslokale, som bliver ikke brugt selvfølgelig det store i, det bliver alligevel brugt i en 12-14 timer. Så
De vil ikke have flere, de står på kommunen, og kommunen knokker den anden vej og siger, hvor stykker kan det nok være, ikke? Altså, I kender jo systemet. Og herude er jo så deres køkken, hvor de hygger sig og leger. På den skole, hvor min datter går, der er der 200. De må gå op til 28 jo, ikke? Det får de frisorg. Kælderen, den har sådan til deres tøj, og der har vi dem sit værktøj med, og der er lavet. Jeg fik det så meget. Det der elastikker, den havde sådan nogle rette. Det var det samme. Ja, det er det samme. Det var sgu nok. Annette. Ja, det er rigtigt. Jeg følte, om det skulle være ham, for den her var nok ikke lige hans ord. Det er altså ikke lovligt. Det er et nødlokale, der er ikke den, eller det belysningshed, det skal være. Og vi har 3 videoafdelinger her på skolen. Og så er det, jeg siger, det er vel nok, det er ikke ret mange skoler, der kan præstere at have 3 afdelinger, hvor der kan vise video. Jamen ikke, altså det er jo gået ind og blevet efter, vi har fået det her projektundervisning og alt muligt andet, så er det en kæmpe stor del af undervisningen, der bliver brugt. Sprogene, det kører på videobånd, og så videre. Så vi havde altså 2 kunne vi måske, men de mente absolut ikke det. Så må vi tage med. Men vi har kun et videolokale i andre steder, der må de transportere. Det andet, det bruger en kælderlokale, hvor vi startede det andet lokale. Der har vi med storskærm og hele pivetøj. Og så har vi et transportabelt, der kan køres. Det kan være at have Ibel biologi her til. Jeg ved ikke, hvor mange steder jeg var rundt for at blå den gamle sure plads, jeg har. Det var ikke brugt. Jeg kan ikke huske, hvad det spørger. Så har vi et eksamen. Ja, skal vi krasse op af det? Hvad? Og det øverste. Og den gang I gik der. Det er også det, de til venstre. Nej, vi blev skytter om her. Der var et hul der, hvor man havde der var et forgang, eller hvad skal vi kalde det? Er det ikke rigtigt? Nej, nej, det var det danske. Det var der, vi fik det troldbrændte. Det var lige nok, det er det. Det kan jeg ikke huske. Jeg har givet ham tilbuddet om. Men det skal bare ja, vi skal videre. Altså vi prøver på ikke, og de kommer jo aldrig herover i, hvad hedder det, engelsk og historiegeografi og så videre, ikke? Det er jo dansk, og det er matematik. Men vi prøver hele tiden på, at de er ligesom, at de har lidt. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad mener jeg, fylder 60 år nu her? Jeg har ringet et samtale, så fik jeg da snakket. Hvad går det til TV2, Dennis her? Direkte? Ja, vi kan jo prøve at finde ud af det. Første runde. Første runde i hvad? Det blev ved. Ej, det vidste jeg ikke, fordi det vidste det der. Hvem har du aftalt med TV2? Nej, det er bestillingsarbejde hjemmefra. Jeg har fået ordre på at komme hjem med bælter. Så der er ikke noget at gøre. Unisys, Det er firmaet sponsoreret. Ja.
Ja.